Jamen, så siger jeg hej og velkommen til dig, Martin. Tak fordi du gad at være med her i dag til at tale lidt om dataetik i forhold til sociale robotter. Vi har tidligere haft en idehistoriker inden at tale lidt om frihed og kausalitet, og så har vi haft en matematisk orienteret logiker inden og tale lidt om, hvad det vil sige at reducere mennesker til tal. Og derfor virker det som en naturlig følge ligesom at tage steppet videre og så sige sociale robotter, som ligesom er, når tal bliver menneskelige i en eller anden forstand. Så jeg kunne starte med at spørge dig, Martin, hvad tænker du, en robot er? Altså, typisk vil man jo definere en robot som noget, der er en kombination af en computer og så en eller anden fysisk krop på den computer. Altså en computer, det er jo noget, der beregner et eller andet. Så et eller andet system, der kan beregne. Og så en eller anden fysisk krop, der kan gøre noget. Og er det så den her fysiske krop, der ligesom er det menneskelige i det? Eller fordi det, altså det kan godt virke lidt koldt og metallisk det hele? Ja, altså der kan jo både være noget, altså der er jo intet af det, der er menneskeligt som sådan. Men vi kan både computeren, som jo ligesom er robottens hjerne, kan man jo sige, at den på en eller anden måde kan minde om noget menneskeligt, eller simulere noget menneskeligt, og kroppen kan jo så også være mere eller mindre menneskelig. Der er så også nogen, der har en mere bred definition af robot, der ikke inkluderer en krop, så de siger for eksempel, altså også inkluderer software bots, for eksempel. Men når jeg tænker på socialrobotter, så tænker jeg typisk på noget, der har en eller anden fysisk komponent også. Og når nu det har, nu, det er ikke kun det her fysiske argument, men også det her computerargument, så er der nogle beslutninger, der skal tages. Og så skal man have et udgangspunkt ind i dem. Og hvordan ser du ligesom det felt her, eller det vi også kunne kalde robotetik? Hvor vil du sige, det felt er i dag? Jeg vil sige, at det felt er i sin vorden. Altså det er noget, der først er opstået de sidste 5-10 år højst. At man er begyndt at tænke over, jamen, hvad er de etiske aspekter af de her robotter. Så der er ligesom to elementer i robotetik, som jeg ser det. Det ene er, hvad er de etiske implikationer af, at vi putter sociale robotter i en eller anden sammenhæng? For eksempel krigsrobotter eller hospitalsrobotter. Hvad betyder det for os mennesker, når vi gør det? Eller for dyr måske også. Og det andet er robotetik i mere snæver forstand. Kan vi rent faktisk programmere robotter til at opføre sig ordentligt eller etisk? Og nu hvor vi taler om så ungt et felt, så er der jo rigtig, rigtig mange ting at kigge på. Og så kan det svære godt være at vælge, hvad for nogle problemstillinger, man ligesom skal kigge på. Hvad for nogle problemstillinger tror du, der er særlig vigtige, at vi forholder os til, og hvorfor? Altså, jeg har fokuseret ret meget på sådan situationer, der kan være etisk vanskelige. For eksempel etiske dilemmaer. Vi har alle sammen hørt om de her etiske dilemmaer for de selvkørende biler. De her trolley cases, hvor skal en selvkørende bil kører ind i en med cykelhjelm eller en uden cykelhjelm, for eksempel. Men der er jo alle mulige dilemmaer, der kan opstå i forbindelse med andre sociale robotter. For eksempel, hvem skal en krigsrobot slå ihjel? Skal en krigsrobot overhovedet have lov til at slå nogen ihjel? Eller en hospitalsrobot? Skal en hospitalsrobot have lov til at tvinge nogen til at tage en medicin, som ikke vil tage det, for eksempel? Så der kan være alle mulige, altså det her grænsefelt, imellem sådan, ja, hvad der er etisk korrekt, og hvad der er etisk forkert. Men det er alligevel ikke sådan en dydsetik, eller sådan Okay, så når man så bliver mere specifik omkring det, så har jeg jo arbejdet med, sammen med nogle andre, at formalisere forskellige etiske teorier. Det vil sige, at lave logiske systemer ud af det, sådan så at det kan i princippet implementeres i computere. Og der har vi fokuseret blandt andet på utilitaristisk etik, altså nytteetik, man skal maksimere velfærd, og på kantiansk etik, hvor man ikke må bruge nogen som et middel til at opnå et mål. Jeg har også kigget på det, der hedder dobbelteffektprincippet, som er noget, der sådan, stiller nogle regler op for, hvornår man handler etisk acceptabelt. Der er ikke så mange, der har kigget på dydsetik endnu. Jeg har sådan lidt er i gang med at kigge på noget omkring dydsetik. Men ellers er der kun en eller
en, tror jeg faktisk, anden, der har kigget på det. En ting, vi skal tale mere om i næste episode, det er det her med ambiguitetsteori. Der har vi inviteret en logiker, der hedder Mathias, ind. Fordi det kan være problematisk, tænker jeg. At netop når man koder robotter, at ting kan fortolkes på to måder, så man ikke lige pludselig ender i en verden, hvor alt er sandt eller sådan et eller andet, og så går den her robot ligesom amok. Vi havde også en fyr, der hedder Luca, en sidste gang at tale, og han var meget sådan mod det her med egentlig at prøve at reducere de her problemer til et formelt logisk system, fordi hans argument var ligesom, altså vi taler om trolleyproblemer. Du kan tage en trolley, og så kan du reducere nogle mennesker til alder, eller du kan reducere dem til en pære eller en banan eller et eller andet tal eller algebraisk repræsentation. Men han synes ikke, det var så god en tilgang, fordi at det fjernede ligesom det menneskelige. Men tror du, der er en måde, man kan bevare det menneskelige og stadigvæk arbejde logisk formelt med de her problemstillinger på? Ja, altså, det vil jeg jo hæve det. Men jeg tror også, at jeg har jo ikke det udgangspunkt, at sociale robotter er menneskelige. Jeg har det udgangspunkt, at sociale robotter er vores teknologi, som vi skal få til at fungere så godt som muligt. Så når jeg taler om at gøre robotter etiske, så tænker jeg ikke på, at man skal gøre dem menneskelige egentlig. Så tænker jeg på, at vi skal gøre dem forudsigelige og sikre. Og en af måderne, vi gør det på, det er også ved at lade dem handle efter nogle etiske principper, således at vi ved, hvordan de ligesom vil forholde sig, når de går ind i sådan nogle dilemmasituationer for eksempel. Og der vil være en masse valg, man skal foretage sig der, altså for eksempel, altså når man programmerer, når man formaliserer, for eksempel det der med, jamen, skal de tage højde for alder, skal de tage højde for sikkerhedsudstyr, skal de tage, altså hvilke parametre må de egentlig gerne diskriminere på, hvis de overhovedet må diskriminere på nogle parametre. Men det er jo så også en del af de beslutninger, man skal tage, når man programmerer. Så forskellen på et menneske og en robot, det er jo, at vi skal jo fortælle robotten, hvad den skal gøre. Den har ikke noget sund fornuft. Og hvis man siger, jamen alternativet, selvfølgelig kan man sige, at vi skal ikke have selvkørende bil, vi skal ikke have sociale robotter, fint nok. Det kan vi jo vælge som samfund, vi ikke skal. Men hvis vi vælger, at vi vil have de her sociale robotter, så synes jeg, det er en god idé med maskinetik, fordi det er jo bare en måde at gøre dem mere forståelige for os og mere transparente for os. Og alternativet for mig at se, er jo, at så får vi robotter, der ikke opfører sig etisk. Og så har vi nogle sjove problemstillinger lige pludselig. Ja. Men så er det måske i virkeligheden, hvis man skulle sætte det lidt karikaturisk op, etisk forkert at prøve at gøre dem menneskelige, eller forstå dem som mennesker. Vi skal måske prøve at fastholde dem i en eller anden, altså populært siger man slaverolle. Det er måske lige et stramt nok ord, men sådan at se, altså lad dem forblive i forbrugsgenstand. Ja, altså det er de jo. Altså alle følelser og sådan selvbevidsthed og sådan noget, som vi tilskriver robotten, det er jo os, der tilskriver det til teknologien. Så der findes jo ikke nu om dage computer, der kan tænke selv som sådan. Nej, altså lige i det her, det er super, du nævner det, fordi vi kiggede på et tidspunkt på et eksempel med nogle p-bøder. Der var en AI, eller det er ikke en AI, det er et neuralt netværk, noget maskinlæring, der skulle beslutte, hvem der skulle have p-bøder. Mm. Så der var nogle betjente, der indberettede nogle forseelser, og så udskriver det her system nogle p-bøder, og det har ligesom noget frihed til at vælge det her, og der er indbygget noget tilfældighed i det her system. Og så lige pludselig, så får det her system faktisk mere sådan frihed til at agere, end de... Nu er det her selvfølgelig også betinget af, at man ser det at være fri som en del af det at være menneske. Men fik mere frihed end de mennesker, det ligesom agerede på, og begyndte at blive mere menneskeligt end de mennesker, der så ligesom blev reduceret til tal i det her p-bøde-system. Vil du se sådan noget som værende så problematisk? Nej, fordi at man giver det mere frihed, fordi lige meget hvad, så er altså tilfældighed, som du siger, altså man kan godt bygge tilfældighed ind i et system, men det er jo ikke frihed. Der skal jo mere til, at vi har menneskelig frihed, end at vi opfører os tilfældigt. Så hvis du slog en terning, så ville du heller ikke og handle ud, for det ville du heller ikke sige, det var frihed. Nej, men systemet handler ikke kun ud for tilfældighed. Altså, det er en lille grad af tilfældighed, og så er der ligesom nogle, altså, så er der de her indberetninger, sådan for at få betjentene, og så er det så lagt sammen med en eller anden tilfældighed, der gør den så tegn beslutning. Ja, men så er det jo så determineret af det data, den får.
sammen med de præferencer, man ligesom bygger ind i systemet ifølge i de algoritmer, man vælger at lade det styre efter. Altså jeg mener, det er jo et problem at reducere mennesker til tal. Så jeg mener, altså hvis der er et problem i det, så ligger der så ligger problemet i den kontrol, som algoritmerne eller systemet lige pludselig får over for mennesker i forhold til, hvis det er øget overvågning eller øget kontrol i forhold til, hvad mennesker før, altså de menneskelige betjente før gjorde. Men det er egentlig, jeg ser egentlig mere problemet i brugen af systemet end i systemets andre karakteristika. Ja.